Blanke! I love you! YOLO! YOLO! Hallo? Vi skal videre. Der kraftedeme jo ikke noget vej ud af den skov her. Det er satme fedt. Der må være en eller anden vej, vi kan ikke bare... Nej, men... Bare fortsæt nu. Okay? Ja. Det kan ikke være nu. Det kan ikke være nu. Højt, det er helt okay. Højt, det er helt okay. Det går. Det går ondt lige nu. Jeg kan det. Top, jeg kan nu det skov her. Det må være lige herovre. Hjælp! Hjælp! Jeg kan ikke mere! Vi skal ud af skoven. Vi skal ud af skoven her. Så kom ud. Jeg er Tønder! Jeg er Nolga. Jeg er Tønder! Jeg er Nolga. Jeg er Nolga. Jeg er Nolga! Jeg er Tønder. Jeg er Nolga. Jeg er Nolga. Jeg er Nolga! Jeg er Tønder, og det er Tønder. Og det er Nolga, og det er Nolga. Vi er her for at bekæmpe Tuchel Snyder, den onde greve! Hvem fanden er Tuchel Snyder? Tuchel Snyder er en gammel greve for 250 år siden, som er genopstået fra de døde. Som har styret det her land med jernhånd, og dræbt alle sine festebønder. Festebønder! Jeg er Tuchel Snyder, herovre Gerardus, den hellige kilde. Vi er samlet her i dag, for dødelige er trængt ind i skoven, og de skal dræbes. Han har styret det fuldstændig, og nu kan vi kun være her, indtil vi har dræbt ham. Han skal dø! Nej! Ja, Tuchel Snyder. Festebønder, kom her. Ja, du har været en god festebønne, og du har fået de dødelige herude i skoven. Nu skal du opspore dem og dræbe dem. Og find dem, festebønne. Så I er altså frihedskæmper mod Tuchel Snyder? Ja, det er vi. Og siden vi er nye her i skoven, så skal I da have det velkommen der. Vi søger lige i skoven. Og vi kommer videre i morgen. Hvad? Déjà vu? Jeg tror, man drømte det her før. Vi står her! Jeg er skadet! Vi er skadet! Okay.
Jeg føler ikke, at jeg er hele. Du er healet. Det var blod. Ja, for satan. Det var ikke godt. Eller? Hold da kæft. Hvad fanden gør du det? Nemt. Tak skal du have. Det var så let. Hej, det er Rik. Jeg er lige på vej ud i skoven. Jeg går og hører at bilerne på sammen. Ja. Jamen, jeg er faktisk ude at finde ham der Toft der. Han er eddermand med nar. Ja, men hvorfor er det lige, at der er 2 nolgager og 2 tønder? Altså, der er 1 tønder, og der er 1 Olga. Men det er jo fordi, der er flere af os, at vi kan skal bekæmpe Tugvel Snyder. Altså, før i tiden, der mindede det sig faktisk, der er været måske 3, 4, 5 stykker. Ja, men skal have brugt mange kræfter for at dræbe den onde greve Tugvel Snyder. Og vi bliver nødt til at fuldstændig massakrere ham. Men nu har vi jo lige mistet en mere Nolga, så derfor bliver vi jo nødt til at finde en ny. Det er en værre omgang. Vi bliver simpelthen nødt til at gå 250 år tilbage endnu en gang, for at få fat i alle de dejlige Nolgaer og tønder. Kæft, jeg er træls at høre på. Det er sygt. Det er pisse dejligt her. Ja, det er sgu... Det er helt okay nu. Det skal være pisse mørkt til. Ja, det sker lidt. Tugvel Snyder! Hvad er det? Jumper! Jumper! Hvorfor gik I også alle sammen? Nu var jeg lige så godt i gang. Altså, slap nu af. Du er ikke der for, du er så træt at høre på. René og Jumper! Hvor er I? Tugvel Snyder! Tugvel Snyder! De bliver taget! Hvem vil du tage? René og Jumper! Jeg skal nok redde dem! Nej, jeg går. Jeg er bedre diplomat. Tugvel Snyder, herover Killingeradus, og I er mine usle festebønder. Må jeg æde ham her? Fuck dig! Ja.